denne video vil vi bevise sætningen, som siger, at vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Og det vil vi gøre, fordi der er en definition, der siger, at vinkelsummen i en cirkel er 360 grader, og dermed så kan man regne ud, at vinkelsummen i en halv cirkel er 180 grader. Og nu er det tegnet tilfældig trekant. Og navngiver vinklerne A og B. Og så vil jeg tegne en linje parallelt med grundlinjen. Og så skal vi altså forlænge AC og BC. Og så får vi tre nye vinkler, og dem kalder vi så for F og H og G. Og det vi har nu, det er et parallelaksiom. Og et aksiom, det er noget, som er logisk indlysende, men det kan ikke bevises. Og parallelaksiomet, det siger, at vinkler, som ligger over for hinanden, er de samme. Det vil sige, at vinkel B er det samme som vinkel G, og vinkel A er det samme som vinkel F. Og så fordi, at vinkel C og vinkel H ligger over for hinanden, så er de hinandens topvinkler, og dermed er de også det samme. Nu ligger alle tre vinkler fra trekanten på en ret linje, og så kan vi tegne en halvcirkel. Og så ved vi herfra, at summen i en halvcirkel er 180 grader, og altså så ved vi, at summen i trekanten er 180 grader. Og dette er en definition, fordi det gælder for alle trekanter. Vi har nu i alt brugt 4 begreber: aksiomer, definitioner, sætninger, bevis, ikke bevis. Og aksiomer, det er det, vi lige har brugt i vores trekant, som var parallelaksiomer, og det er noget, som er logisk indlysende. Og definition, det er en beslutning, og i det her tilfælde er det, at man har besluttet, at vinkelsummen i en trekant er 360 grader. Og så har vi sætninger, og det har vi også brugt i trekanten, og det er, sætningen, det er noget, man kan bevise. Og det er, at i hver trekant er vinkelsummen 180 grader. Ja, og så har vi beviser, og vi har bevist, at vinkelsummen i en trekant er 180. Og ikke bevis, det er blandt andet, det kunne være den dynamiske trekant, der man ikke har prøvet alle muligheder, og derfor er det ikke et bevis.